Jens, god søndag. Så min video med gode råd til unge. Snart offentlig. Jeg glemte noget. Jeg glemte noget vigtigt. Det er simpelthen økonomi. Og penge. Det var så lige dag, jeg er simpelthen lidt svært. Jeg vågner jo helt vildt søvndrukken. Jamen nu er du så søndag nu. Så jeg vågner søvndrukken om morgenen og står. Men altså nu, den her weekend, altså den er god, går rigtig godt eksempel, fordi der kommer penge fredag. Og så, nu har man fået penge, nu kan man rigtig gå i byen, nu skal vi ud og feste og spise og sådan noget. Det gør man så fredag, lørdag, eftermiddag og aften, og så kommer hjem klokken 2 om natten og sådan. Og det var noget rigtig sjovt, og så kan man gå i byen igen fredag også. Nej, så kan man jo fortsætte lørdag, så kan man jo komme hjem der klokken 3-4 om natten fredag. Og så kan man jo sove til klokken 2 om eftermiddagen, lørdag, spise pizza og sådan noget. Og så kan man jo gå i bad og skifte tøj og sådan noget, så kan man gå, så kan man lægge og sidde, og så kan man gå videre i byen om aftenen. Kom hjem klokken 3 om natten, søndag og sådan noget. Men altså, man er nok ikke været op nu, fordi klokken er kun 9 og sådan noget, så man så kommer hjem 5 timer siden. Så når man kommer hjem klokken er så kun 7:09. Klokken er 20:09 nu, så man er kommet hjem klokken 5 om morgenen, så man altså kommet hjem 4 timer siden. Så man er kommet hjem 3,5 timer siden i en taxa. Og brugt flere tusind kroner, så det er altså ikke så sjovt. Ikke hvis man skal bruge de penge til husleje mandag så. Så mit gode råd er at prøve at tænke, lige prøve at tænke en uge 14 dage frem, hvad man sådan lige skal bruge penge til. Også meget gerne tænke en måned frem, fordi altså, det kan godt være, at man ikke har et sådan specielt godt liv og sådan noget. Men at kunne man så bare have penge nok til mad og regning og sådan noget, det gør så tingene bliver altså nemmere til at holde ud. Så et rigtig godt råd, det er at have nogle penge, og har man penge, så lad være med at bare fyre dem af så hurtigt som muligt. Fordi altså, en måned er altså rigtig lang tid. Der er altså lang tid til 1. november. Også specielt, hvis man har lavet med penge. Som jeg faktisk allerede lavet med penge nu. Jeg havde 2.000 kroner tilbage. 2.000 tilbage af min regning. Men det er kun fordi, jeg har alt det der gæld og sådan noget. Så bliver jeg nødt til at gemme 1.000 kroner ud af 2.000. Kan jeg gemme 1.000. Og de 1.000, der er tilbage, der har jeg altså brugt over 500, har jeg brugt over 600. Så med en tag, jeg ved ikke hvor meget, jeg har tilbage 500 kroner og sådan noget i morgen. Så, men det er så nok til lidt cola og sådan noget. Men altså, jeg skal så heller ikke på arbejde. Jeg skal ikke på arbejde i morgen, mandag, jeg skal da ikke på studie og sådan noget. Så kan det altså ikke lade sig gøre, hvis man har 500 kroner i lommepenge. Skal på arbejde eller studie næste 4 uger, så det kan man ikke rigtigt. Det bliver i hvert fald svært. Så et godt råd er, det er at passe på ens penge. Man går ikke glip af noget, fordi man bare sidder og glor hjemme en weekend og hygger sig med filmeren op i loftet. Men altså, som ung føler man det, at man, som ung tror man jo, at det at leve livet, det skal man rigtig ud og drikke og spise og sådan noget. At være sammen med en masse mennesker, det tror man, så det forbinder man som ung med at leve livet og rigtig have det dejligt og sådan noget. Og sidde et eller andet sted og bruge en masse penge, omgivet en masse mennesker og spise og sådan noget. Men altså, det finder man ud af ældre, der er så andre måder også at leve livet på. End at sidde og kaste sine penge i grams, bruge sine penge åndssmag på en dyrcafé eller på en natklub og sidde og smide om så med penge, som man ikke har råd til alligevel. Der er andre måder at leve livet på. End at bare sidde og bruge penge og sådan. Man kan også bare være hjemme og spille computerspil.
Man kan være hjemme sammen med sin kæreste og ligge og glo Netflix eller sådan noget. Eller lave mad og sådan noget. Men det er alt for tidligt for mig at lave video. Jeg er dårlig nok vågen. Klokken er 8:15 nu. Jeg vil lige lægge mig en time og se her. Til Star Trek, tror jeg, så vil jeg køre Truck Simulator og sådan noget. Men i hvert fald, pas på sine penge. Det er i hvert fald et godt råd. Pas på sine penge og lad være med at fejre byen og drikke og sådan. Selvom man har råd til det, for der kommer også et langt måned og sådan. Men det, sådan tænker man altså ikke som ung. Tænker man ikke sådan, man tænker ikke et måned frem, man tænker mere på, hvad man skal lave i aften og i morgen. Tænker ikke så meget over, hvad man sådan skal mandag næste uge så. Men det vil være en god idé at gøre, fordi så kan man spare en for en masse problemer så. Så som sagt, det er alt for tidligt at lave video. Jeg er vel klog på, når starter en 8:15.